God aften. Den er 10 minutter i 11. Lad os tænde noget lys. Det var godt nok mange videoer i dag. Jeg er også træt. Jeg vil tage et glas cola og hoppe i seng. Netflix. Jeg mangler vist at putte en video på playlist. Rusland invaderer Ukraine. Det har været en video hver eneste dag. 225 dage. Skal lige have den på. Men jeg lige ved at glemme det dag, jeg går. Jeg kommer nok til at glemme det. Om ikke så skal huske på det. Man skal så huske at gøre det. Jeg skal gøre det om eftermiddagen. Hvor jeg er på træt. Så må lige se, om der er noget. Saftevand Rusland, hvad jeg ser på Netflix 707. Den skal også på der. Den gider jeg ikke at scrolle ned på 700. Det tager lang tid at scrolle 700 tilbage. Lad os lige Reload forsiden Danmarks Radio. Justin Bieber udskyder verdensturné, rammer koncerter i Danmark. Der er stadigvæk den der åbningsdebat i Folketinget. Yes, og noget om gasregning. Lad os tage et glas cola. Jeg har købt noget slik. Min mave kan ikke tåle for dårlig mave af det, så skal jeg ikke dårlig mave af chips. Så lad os drikke noget cola. Der er sådan en ostebolle tilbage. Lad os spise den også. Den er altså stedet til 7 kroner nu. Der står 6 kroner henne ved prisskiltet på brødet med den tast. Den står altså 7 kroner. Så den koster 7 kroner nu, men det synes jeg heller ikke er sådan noget dyrt. Jeg kan også synes, det begynder at blive dyrt, det er jo sådan noget, ikke 10 kroner. Altså, man får ikke så meget for ens penge i dag. Jeg tror ikke, man kan købe sådan en bolle, en bager der for 10 kroner, eller for 7 kroner. Eller 7-Eleven og sådan noget. Så det koster nærmest 15 kroner eller sådan noget. Og i forhold til 7-Eleven eller sådan noget. Men det er det inflationen er på den måde, at det, alting stiger sådan lidt og lidt. Den lille krone der, på kroner der. Så der er et problem for dem, som har måske kun 1500 kroner tilbage. Til mad og regninger og efter regningen til mad og lompenge. Eller en lille mor, der har 1500 kroner tilbage, 50 kroner om dagen. Jeg tænkte, at det er sådan en, koster 25 kroner nu, sådan olie her. Så der er altså ikke mange ting, hvis man kan købe. Hvis de tingene begynder at koste 20-30 kroner hver ting, ja. Så kan man altså ikke købe så mange ting. Så men ris er genialt, jamen det bliver et problem, hvis ris, kartofler og sådan noget helt basalt stiger mega meget. Altså man kan stadig købe kilo ris på 15 kroner, synes jeg ikke er dyrt.
Eller ikke 20 kroner. Jeg vil også gerne give 25 kroner for et kilo god ris, eller 30 kroner. Det vil så ikke at fortælle lige det lave. Jeg vil godt give 25 kroner for et kilo god basmati ris, eller sådan noget. Det er jo ikke okay. Yes, men de går to gange. Men jeg vil uploade det her. Og slukke og lukke og gå i seng. Altså, der er ikke noget mening, større mening med mit video. Jeg har været ude i dag og gået tur og sådan noget, så der er ikke sådan en højere mening med det her. Folk må selv finde ud af, hvad de bruger det her video til, skål. Jeg har blot gået i seng nu og se Star Trek.